Der er ikke noget sats her. Ej, det var ret vildt. Jamen bare det der, det er stærkt, når de kommer. De skal ud om kommeren. Det er også det ham, det kan. Det er Naja, det der. Det er Naja. Ja. Ej, for hun sej. Bare det, hun bare ud over, du skal hoppe ud over kanten. Ej, for hun sej. Ja, hun skriger. Hun skriger hele vejen. Jeg havde fået at vide, at jo større højere hun skreg, jo større is fik hun. Okay, Naja, det var godt. Ej, hvor er det godt gået, skat. Ja. Hvor er det godt gået, Naja. Ej, hvor er du sej. Der kommer Jonathan. Er det okay?